stemning op nu, hvor det er hovedløbet. Det gælder, vi skal have uddelt 750.000 3/4 million til den vindende hest. Og nu kommer deltagerne her stille og roligt frem mod startvognen. Vi skal til at igangsætte Copenhagen Cup. 2012 stemningen breder sig. Heste er klar, kuske er klar. Lad os se, hvem der viser sig bedst 100 meter frem til start. Og som nævnt, 2011 meter er distancen til dette års Copenhagen Cup. Der gik starten til Kusana, der præsenterer Broline Copenhagen Cup. Udvendigt fra kommer 4 Brioni sammen med 5 O'Grady. 4 Brioni til føring. 5 O'Grady køres fremad, og det bliver altså med kamp om det i første sving. 4 Brioni har føringen. Bjørn Jørgensen kigger ind på Joachim Løvgren og kommer ikke forbi ham i spidskampen. Så det er 4 Brioni i føring. Ned indvendigt ved den gerne nummer 5 O'Grady. Der sidder et Wishing Stone. Så kommer 2 Quartier de Chêne frem. Har med sig bag også 6 Rapid Lebel. Og det er 2 Quartier de Chêne, som der bliver sluppet til føring nu op mod de første 500 meter. Det opgør har vi åbnet disse og gjort det på 1.09,3. Så der har været lagt for land her, hvor 2 Quartier de Chêne er føring. Galop for 6 Rapid Lebel ganske kort. Havde aktionsproblemer derfor. Erik Raffang fik sat den i trav på ganske god vis. Anden pladsen indehaves af 4 Brioni, tredje hest 5 O'Grady. Så har vi 10 Lavec Kroners, der er kommet med som anden hest i anden spor. Derefter sidder indvendigt nummer 1 Wishing Stone, udvendigt 3 Classic Grand Cru. Nede bagerst i feltet 8 Quattro IQ, indvendigt 7 Oinax. Og så er det altså op mod de første 1000 meter opgøret her. De første 1000 meter deromkring, og vi åbner altså på 10,8. Med 2 Quartier de Chêne i føring, ude på de sidste 900 meter, 6 Rapid Lebel udvendigt, indvendigt sidder 4 Brioni udvendigt, 10 Lavec Kroners, 5 O'Grady, indvendigt udvendigt, 3 Classic Grand Cru vinderbane, 1 Wishing Stone sidst i feltet, 9 Neoholms Mind i angreb nu, nummer 7 Oinax. De er på bagerste langside på vej hjem i Ekosana, der præsenterer Copenhagen Cup 2012. Angrebet kommer i sporene for nummer 7 Oinax. Foran er det Bjørn Gubber, 2 Quartier de Chêne. Vi er på vej ind mod sidste sving, og dermed de sidste 500 meter med føring med 2 Quartier de Chêne. Problemer igen for 6 Rapid Lebel, som har problemer. Nu fik en galop på, der igen kostede lidt meter. Der bliver plads til 4 Brioni, der går ud i anden spor, i tredje spor, 7 Oinax. Så har vi 3 Classic Grand Cru på vej indvendigt, 5 O'Grady, 1 Wishing Stone med kraft og sparet, men det er 2 Quartier de Chêne, 4 Brioni, 5 O'Grady er med. Den forsøger igen 6 Rapid Lebel. Nu kommer de ned gennem opløbet, 4 Brioni, helt frem til 2 Quartier de Chêne. Indvendigt 2 Quartier de Chêne. Langt udvendigt kommer nummer 3 Classic Grand Cru. Her kommer Wishing Stone, og et Wishing Stone kommer sejlende. Jeppe Jubo Vestergaard og Wishing Stone vinder med hård kamp om anden tredje plads. Det blev ett Copenhagen Cup en hel del i det här loppet och framförallt nummer 6 Rapid Lebel som inte fick det att stämma i travet. Och så kommer luckan från fjärde invändet för nummer 1 Wishing Stone som såg smällfin ut innan tävlingen här också. Och Jeppe Juhl hinner sätta sig till rätta god tid före mållinjen när han vinner Copenhagen Cup och segergest efter mållinjen är en jätteglad Jeppe Juhl. Och Bo Vestergaard är det som tränar och man får väl ändå säga att hästen har haft en hel del otur innan och nu hade han lite mer tur i loppet och nummer 2 Quartier de Chêne höll ju bra ifrån ledningen. Men ja, segern går till nummer 1 Wishing Stone och så Classic Grand Cru spurtar längst ut i banan också bra igen för Jonny Takter och är med på en plats. Och Rapid Lebel hade säkert kunnat varit vinstfarlig om den hade fått det att stämma hela vägen. Men enkel seger faktiskt till nummer 1 Wishing Stone och 6